Okay. Åndedrætssystemet starter i lungerne. Det er en stor muskel i mellemgulvet. Der er en stor muskel i mellemgulvet, som trækker luften ned i lungerne. Nede i lungerne deler luften sig i flere rør, som hedder bronkierne. Til sidst ender luften ud i alveolerne, som er sådan nogle slags bobler, som adskiller ilten fra luften. Til sidst, ilten kommer så ud i nogle hårkar, som er nogle meget tynde blodårer. Nu vil August forklare lidt. Og ja, men det er fordi, at efter at ilten har været i hårkarrene, så går det ned til blodårene, hvor der kommer noget godt ild i blodårene, som så kommer ud i kroppen med blodet. Og så kan man derfra kan man så bevæge sig rigtig godt, når man har noget dejligt ild lige i blodet. Nå, så kommer vi herned til mitokondrier. Det er sådan noget, med Oscar, han skal lige forklare lidt om mitokondrier. Mitokondrier, det er en celle i musklerne, som omdanner blodet, eller omdanner energien fra det sukker, man indtager, til noget musklerne kan forbrænde. Nu vil Conor forklare lidt. Nå, det vil han ikke. Ja, det er fordi, at når man dyrker motion, så får man sådan nogle, hvis man løber, får man sådan nogle endorfiner, som er sådan en dejlighedsfølelse, som man kun får, når man spiser og motionerer, og når man tager sin boldknæpper en tusse, det er bare det bedste. Og så kan man forbrænde nogle sukker eller fedtstoffer. Det kan Conor fortælle mere om senere i programmet. Ja, altså hernede der har vi sådan noget sukker og sådan noget. Og det kan vi så sætte igen sammen med mitokondrierne, som vi kan sætte sammen med musklerne. Og med musklerne, der kan vi gå over til iltfattigt blod. Og det er ikke så godt, fordi det er, man for eksempel skal røre sine nipples, eller man for eksempel voldjager sin store pik op i fissen. Og så det kan vi så sætte op til hjertet, som også er en muskel. Så det er smart, man sådan lige kan forbinde det sammen. Vi skal altså ikke vise det der for de andre. Åndedrætssystemet starter i lungerne. Der er en stor muskel i mellemgulvet, som trækker luften ned i lungerne. Og senere bliver det trukket ud i bronkierne, som er nogle store rør nede i lungerne. Til sidst kommer det ned i alveolerne, som er sådan nogle bobler, som adskiller ilten fra luften og putter det ud i hårkarrene. Som er nogle meget tynde blodårer. Ja, og fra hårkarrene kommer det ud i blodårene. Med blodet selvfølgelig. Med noget ilt i, så der kommer ilt ud i hele kroppen. Og ilt, som vi kan se heroppe, det er jo en rigtig vigtig ting for kroppen, som er ligesom kroppens benzin eller diesel, hvis man nu har sådan noget. Og så er der også mitokondrier, som er en form for celle, som også kan vi fortælle mere om. Det er en celle, som sidder i musklerne, som omdanner den energi, som man indtager gennem munden, og omdanner til energi, som musklerne kan bruge. Og Conor fortælle lidt om musklerne, sukker, forbrænding, motion og endorfiner. Ja, jeg vil godt forklare lidt om muskler, motion, endorfiner, forbrænding og sukker. Altså musklerne, dem får vi af at dyrke motion, som er rigtig sundt for kroppen. Altså at have mange muskler, så kan man klare en masse udfordringer. Og motion, det kan vi også forbinde med endorfiner. Og endorfiner, det er for eksempel noget, der du får, når du spiser, når du løber. Hvis du for eksempel samler. Vi tager det altså lige op. Nej, det er fint, dreng. Okay. Hvis man samler med en yndig fryde. Ej, den var virkelig. Okay, sukker. Når musklerne har forbrændt en hel del, så bliver det blod, det har forbrændt iltfattigt, som kommer op til hjertet, som pumper det videre i lungerne, og så kører kredsløbet om og om igen. Og hjertet, det er en kæmpe muskel.